Hej og velkommen til den her video, hvor der i dag var et event, som jeg ikke så. Fordi mig og ligesom sikkert mange andre er også, vi kunne ikke logge ind på Fortnite. Så det er jo kæmpe rip. Men når man er en stor streamer, så har man jo bare whitelistet, og så må man godt logge ind og ud, og hvad man nu har lyst til. Så det er jo lidt ærgerligt. Så den, da vi så var færdige, at det var færdigt, at vi kunne komme ind igen, der satte mig og Sarkis til at se det. Han har set lidt af det inden. Han kom heller ikke ind, så det på en anden video eller et eller andet stream. Vi sad så Jesper, Golden Jay streamede lidt, men så valgte vi at gå ud, og vi ville se det senere. Og det klipper jeg også meget i, fordi I har sikkert set det et eller andet sted, og det var virkelig kedeligt. Det var spændende i starten og til sidst, men sådan imellem, det var sådan noget akavet samtaler, hvor de snakkede, og bare ringede reklame på den der film der, det var lidt... Det er ikke så fan af. Så det klipper jeg meget i. Men kode kønne ind i itemshoppen, der står none, det er en bug. Hashtag reklame, hashtag ad, hashtag epic partner, hashtag alt muligt. Det kan I skal have ham her, juletrooper her. Jeg ved sgu ikke, om jeg skal have ham. Han er meget sej, men der kommer meget andet i løbet af julen, så jeg venter lidt. Men ja, som sagt, vi ser lige lidt det der event, cutter meget i det, og så spiller vi lidt bagefter både noget squats og noget duo. Så det får jeg nogle clips af her. Cool. Jeg har fået en glider. Ej, hvor er jeg bare glad. Bare jeg kunne se det... Lort event. Ja. Jeg sad i opkald sammen med Sai og Bimse. Eller først Sai, så kom Bimse lidt senere. Og vi kunne ikke komme ind. Og så kan så Bimse, han kommer fandme ind, og han er den sidste af os. Så joined og... Nu er jeg inde, men nu er det nok for sent. Så det er jo pishammerne lige meget. Jeg har fået sådan en grim glider her. Den er jeg bare skide hammerne glad for. Oh my god. Hej. Hej. Det var et godt event. Fed event. Ja. Det var fedeste event, vi nogensinde har set. Så vi, hvad blev vi enige om? Du gav den 9 ud af 10, jeg gav den 2 ud af 10, så det må være 9,5 ud af 10. Sådan. Ah, det må det som minimum være. Ja, det var lidt lavt sat. Kønne, det der sker ikke, det er, at efter det var believet, ikke, så gik jeg alligevel ned og så det på det stream, ikke? Wow. Så har du set det? Nej. Jeg spoiler det ikke så. Det er lort. Det er det pureste lort. Jeg er næsten glad for, at jeg ikke så det, fordi det er fuck, jeg er mad. Skide høj kvalitet det her, er det ikke? Ah, okay, ja, det måske, jeg ved ikke om det er skuff kvalitet, det finder vi lige ud af. Ja, ja, det er sgu lige meget, det er lort alligevel, så. Prøv, det er Muffin 24-14. Ja, det er det altså. Er vi klar? Ja. På nu? Men det er jo Discord, det er lige meget, ja. Ja, ja, men du ved, Discord, det er vel... Okay. Ja, ja. Så gør det på en. Ja, jeg gør det på nu. 3, 2, 1, nu. Det er bare ikke særligt Star Wars-agtigt, det skænd, han har valgt. Hold kæft, det er vildt, kønne. Ja, det er skide godt, det her. Stort event. Altså, jeg har jo ikke set det endnu, hvorfor jeg sådan en Blast Player-advarsel her. Det er lige meget sådan der, skide godt. Så de flyver bare rundt. Ja. Spiller på controller ham der, kan man se. Lige med så L2'er han bare, de skib ud af luften, man er ikke i tvivl, altså. Det ser så gengæld nice ud, det der. Ja, så altså, introen til ventet skulle åbenbart være okay, men det der sker efterfølgende, det er jo, det skulle være lort. Okay. Ja, fordi det der, det er fedt. Ja, det ser mega nice, det ser nice der ud. Der ville man gerne have været der, ikke? Jo, det ville man gerne. Det ser jo mega fancy ud, det der. Okay, det er stadig fedt. Ja, det ser okay, ja. Det er okay, nu det, det er lidt fedt. Så jeg kender ikke navnene på noget af de der skib der. Det er sådan noget, alle andre kender. Det er så også... Ja, det er også nice, det der. Ja, okay, det er også fedt. Okay, fint. Så noget, jeg ventede, er måske fedt nok. Ja. Jeg racer det måske til 9,5 ud af 10. Men var det også det, vi var på? Og det var... Nå, ja, okay, jamen, så... det er min score. Så det er det på 9... 75. Ja, okay. Det er fair nok. Altså... Okay, ja, jamen, det er også, jo, det ser det fint nok ud indtil videre, synes jeg. Der vil man gerne have været, synes jeg. Lige... Okay, og den vandt. GG. Ja. Den har jeg set før, den der. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Men den har jeg set før, den der. Alt det der har jeg ikke set, men jeg har set noget lige om lidt, der er lort. Så det venter vi på. Okay. Ja, det tror jeg sker nu. Hvornår kommer der lort? Det er kommer der bare afføring gående ud af det rumskib, der er kønne. Åh, oh, han skal man danse.
Der kunne vi have fået en achievement. Ja, det, ja, det, den ville jeg faktisk gerne have haft. Men ja. Det må jeg jo ikke. Jeg har jo ingen, der har Star Wars skins på i den lobby der. Der er en. Der kunne vi lige have været der til at ja, represent. Ja, det tænker jeg altså. Så Star Wars gang. Se, så forsvinder lort. Det er ikke det, så kommer den igen. Men... det der. Så... det er et nyt skin, det der. Nej. Det er sådan en Divisitor i... jakkesæt. Nå. Ja, det er det egentlig også. Han fandt skiftet. Han måske en pige. Der er bare en kønsskiftoperation midt i det hele. Er det ikke en reklamepause? Det der er en reklame. Ja, men sådan en reklamepause i reklamepausen. Man kan se på nogle fødselsk reklamer eller andet det der. Det der havde også været simpelthen fedt, hvis man var der, ikke? Så nu er der sådan noget quiz-element. Nåååååå! Okay. Jeg forstår ingen af det der. Det er jo meget... jeg ved, en Jedi, det er sådan en eller anden kategori af Star Wars ting, er det ikke? Jamen jeg tror... Så han var alene derovre. Så kig op. Tak. En eksklusiv premiere af en scene fra Star Wars The Rise of Skywalker, which is in theaters on Friday, December 20th. Jeg har sagt mange gange, det, hvornår det er, hvornår det er, den kommer i biografen. Jamen, det er en stor reklame. Tryk L2, mate. Ja, tryk L2, tak. Ingen løgn. L2 den. Han har trykket L2, tror jeg. Ja. Men er det sådan en scene, der ikke kommer i filmen, som kun er derfra? Eller? Det tror jeg. Ej, det er det skin, jeg havde haft, det jeg havde det der. Men det... ja. No idea. Follow me. Jeg kan ikke nogen navne med. It's okay that we're here. It's okay that you're here. It's good. Did she do that to us? Ja, man skulle nok have set filmen. Ja, det tror jeg. Ja. Det er lort. Ja. Before we leave you, we have one last question that is going to be a very important decision that everyone around the world makes. Now tell us a little bit about you. The question is, nu fucker folk os. Er du klar, Kunne? Ja. Lightsaber, what a question. Oh. Hvad voter folk, tror du? Altså, jeg kan faktisk meget... Jeg håber lidt... Jeg rækker jo det lilla, men også... Nej, du jo. Er korrupt! Din svin! Jeg elsker lilla. Ej, så er jeg glad for, at du ikke kom derind for at stemme, altså. Jeg elsker lilla. Men hvis man skal tænke som et lysvær, så tror jeg, det skal være rødt eller grønt. For en horrible lilla, det... Oh. Ej, lilla, det... Jeg tror, jeg rækker det lilla. Jeg har så mange lilla skins. Elsker lilla. Okay, men så prøv at se, du får, måske får du lysværen at se lige om lidt. Der er, du ser du, hvor klamt det lilla egentlig er i forhold til det røde. Så sker der noget. Ja. Så, det var det. Hvad var det så med lysværene? Når de kommer der. Okay, what? Og der voted folk så for lilla, så. GG. Det er lilla lysvær. Det får vi sikkert alle sammen som pickaxe. Ej, det er sådan, der er den røde. Giv mig et lysvær. Jeg får lidt en burst mere. Det er ikke det bedre. Der er en, der har et lysvær. Prøv, er det ikke et lysvær, han kører der? Jo. Det er voldsomt. Han har skjort. Hvad skal du gøre om det her? Det er et blot lysvær. Okay. Åh, oh, han får en snibbold i ansigtet. Han? Okay, what? Ej, det har du ikke købt. Det har du simpelthen ikke været sikker. Hvad han købt? Jeg kommer ikke til at bruge den nogensinde, men jeg skal have den. Hvad for en? Den anden glider. Nej. TIE Fighter glider. Jeg har købt pigen og pickaxen. Det er det. Hvorfor skal du altid have det samme skin på som andre kønner? Wow! Bare at tage et andet skin på. Ja, skal lige så købe et andet skin? Nej! Ah, okay, det er for dårlig idé! Åh, en er bare laser med en burst her. Han har 1 HP! Oh my god! Prøv lige ryggen. Ah, der er ingen her. Fuck hell! Oh my god! Han er headshot, han er levet. Prøv at se det her på den. Han sniper mig. Den ene har 1 HP, oh my god. Skal vi se? Star Wars eventet. Åbne det, Jesper. Åbne det! Kom, der glod så meget længere. Jeg hader burst. 3 lysvære. What? Er der 4? Ja, 4. Så er det ikke med, har de samme base damage? Ja. Der er også et grønt. Der er Yoda 1.
Det lyder så voldsomt, at man skal ind i et game. Ja, det kan man hurtigt blive træt af. Ja. Og nu vil jeg gøre noget andet end burst. Jeg får en burst igen. Are you joking me? Jeg fik kræt i mig også en burst, du. Og han får en shotgun. Ja. Rumme solo. Jeg er oppe ved base. Ja. Jeg føler, man rammer bunden nemmere, når man er snemand. Stopper han op? Nej, jeg tror ikke, han har set det. Ja, det... Fordi jeg ikke rammer med det her våben. Her kommer jeg. Han er stadig shield. Han er knocked. Sådan. Har vi noget healing? Vækker man noget. Bandage. Go, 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 go! Save me! Go, go, go. Au, hvorfor gør den det der? Det hvorfor gør den? Ja, det er jeg ikke. Hvad er det der, hvor den samler op og smager, det er pisse i tæren? Ja, det er rent uden. Det er jo... Ja, det er GG. Jeg finder en fiskestang, så kommer jeg ind og redder her. Hvis jeg overhovedet når ind. Lysvær. Han er dejlig nem at track. Ah, han er bare easy at sniper med. Ej, tænk du misser det. Dårlig snipper. Hvad fanden kan du være så? Oh, det var fire! Så er der bare boys! Hvad er det her for den cirkus, mand? Hvad så boys? Så er der bare cirkus, det er Jedi, mand! Nej, nej, nej. Oh my god. Så ser bare en op, bror. Og så går der bare sådan en slag andre. Ej, nej, nej. Jeg skal se, om mit fine trickshot på mig, så rammer jeg sgu en tallerken. Hvad helvede det? Just fucking Christ, mand. Den pleasante park. Okay. There was a problem. Jeg er ude. Jeg er ikke med. Jeg er ikke med. Jeg røg ud. Det er heller ikke. Det er... okay. Skid... Okay, det er skidegodt. Der får vi lige drømmezonen, og fire lysvær, og så er I bare ikke med. Hvor der er lige 28 minis of spawn. Mm. Vi savnede lobbyen så meget, fordi vi måtte få et problem. Så er det nu, hvis vi skal skifte glider. Nu skal vi ikke sige, hvor skal vi lande. Hvor tror vi, zonen ender, og så lander vi der. Også er det et lortested. Okay, vi tæller ned på tre, så sætter vi alle sammen marker. Er I klar? Ja. Jeg er stadig klar. Jeg er klar. Nej, jo. Jo. 3, 2, 1. Okay, det bliver pleasant. Hvor der var en af mine tanker? Hvordan er du død? Okay, tak. Han er headshot, han er 1 HP end død. Nice. Så går jeg det første ind og tager den, og så råber Værsinger, KØNNE! Og så... alt som det plejer. Så hopper du! Jeg har en blaster, der passer til mig, så er du desværre. Jum, jum, jum. Blokker rimelig meget. Hold op! Holy shit, man. Han er ramt på 30. Og så blokker han lige. Blok. Han blokker der. Okay, han blokker meget. Der er ikke flere AR-skud. Yeah! Knocket. Nice. Okay, det er virkelig svært at se, hvor folk er henne, når man har den glider på her. Det er tydeligt at se, hvor folk lander med dem, der har. Det er faktisk bare lort. Jeg får en sniper igen. For helt. Lille! Jesper, bare gå hen og hjælp. Jeg skal nok blive lang. Nå. Lux. Jeg ved ikke, er der flere. Ja, det er nok en TIE Fighter, så. Ja, det ved ikke, jeg er, men ja, sikkert. Ej, hvor er det utroligt, jeg sidder og spiller det her med tre, der ikke aner noget som helst, mand. Jeg ved mange ting. Var det, altså, kunne I have lavet nogle bedre film eventuelt, havde det bare været lækkert. Jeg kan kun se friske noir-film fra 1930'erne, så hvis de havde lavet Star Wars dengang, så... Problemet er jo, at den er oldgammel. Det er jo kun folk, der har gode minder med den, der synes, den er god. De tre første, selvom de er oldgamle, har faktisk noget af de bedste plothistorier i forhold til New York. What? Så bliver jeg bare læst. Okay, yes. Hvorfor jeg... Okay, det er ret nemt at holde afstand med den første. Ja, åbenbart. Er det ikke den 14. i dag? Ja. Er det ikke også base? Det er snart den 5. Ja, så må jeg godt lige smide foran i min kalender, det er fint.
Sådan der. Ja, men det er jo kun... Altså, den er jo... Et eller andet sted i verden, der er det jo nok den 15. lige nu. Ja, det er det faktisk sandt. Så derfor må jeg godt. Og så kunne jeg se, at der var noget bedre i dag end i morgen, så den vil jeg også gerne. Han har 40 liv der, Kønne. 40. Han er nok. Kønne, jeg kommer lige her. Jeg kommer lige væk med ham. En, der lander. Det er sejleren, okay. Nej, sejleren! Smid ham! Sejler! Stop! Det er en turi! Sejleren, det kan du godt glemme alt om det der. Okay, vær så kan du tage alle skuddene, du sidder der med fylde. Ja. Så. Hvorfor samler man op hele tiden? Det er pishammeren irriterende. Du ligger så. Nå, hvor var det der røg der? Var det herovre? Hvad så brys? Wait. Ja. Åh, de er mange. Sing it! Nu er lige den der. Åh, det går på minis. Oh. Wow. Hvorfor er den XP coin her? What? Kan man udfatte den? XP is lift. Nej. Det er ligesom at se eventet selv. Ja, vi recreater lige eventet. Meget, bare meget bedre. Tjum. Og prøv at gøre det sidelæns. Ja, så laver hun den der med. Åh, oh, køb! De er lige foran mig! Ja, jeg har en, Wait, så jeg kigger. Okay. Godt, det er ikke... Åh, der skal lige så fejl den drenge. En skaldet. Med lysvær. Åh, jeg blev one-pumpet. Fucking. Det gad han ikke, den lysvær fejl. Det er not cool. Okay, han tager også bare taggen frem. Ja, okay. Ja. Det synes jeg ikke er fedt. Nej. Wait, er der ikke nogen våben i det her? Oi. Der er rigtig dårligt der. Der er bare mange mennesker der nu. Der kommer en til den mod dig. Jeg ved ikke om han har et våben. Okay, jeg har. Jeg har bare ingenting. Jeg klik. Det er selvfølgelig uheldigt at du bliver pickaxe sammen der. Jeg har misset rigtig mange shotgun skud generelt. Både på ramten første og... Det var rigtig... Du har lige kommet lidt tættere på mig. Game. Lad være med at autosamle folk op. Kunne jeg få en shotgun i stedet for en sniper? Jeg har aldrig været så største bot moment af mig for mig nogensinde det her. We try again. Det er en gave. Er du klar? Tror du, har jeg været mere artig end dig? Du har været voldartig, du. Okay, en artig dreng. Ja, det er det, jeg havde. Han er god. Ja, han blokkede min shotgun, så kom den anden. Will you get in? Hvad? Han no-skudte mig. Wait. Okay. Gangster nok alligevel. Ja. Så er der stand, no-skud fighten. Sådan! Shit, horn! Jeg kan høre musikken fra den der emote, for det er så meget andet musik. Det er da lysvær. Det er det, det er. Og der er Big Silly også. Jeg skal have... Ikke det der. Jeg skal have den her, ja da. Ui, ah, men det man kan jo ikke hoppe i hovedet på i, med det her. Nej. Der er en masse derude. Gør det, kunde. Nå, okay, kom. Jeg gør det. Men I med sværet. Jo, han er også svær. Og så. Han blokker det! Bitch! Godt lavet! Nice! Kommer vi lige at clean over. Det er ikke lige her mig. Han er nok. Nice. Okay, et lysværd. Ja. Der fungerer en shotgun efter bedre. Oh, tabet frem! 60. Okay. Oh my god, den er ikke bygget der. Bandis. Oh, ej, der var en. Wow. Big game. Ja, det er det altså. Satan, drenge. Skal udlægge vores julestemning? Ja, det tror jeg, de skal. Åh, der er minis. Yes. Dem vil jeg gerne have. Ikke snipe mig, ikke snipe mig, ikke snipe mig. Der er en kiste. Ikke snakke med mig.
Ja. Hvorfor virker det, når du gør det? Jamen, jeg ved det heller ikke. Okay. Jeg blev one-shotted. Jeg har selvfølgelig også kun 5. Men hvordan fanden blev jeg one-shotted? Det er åndssvagt. Det er fuldstændig andet. Der ved jeg ikke lige. Jeg tror kun, man kan trap den så. Ja, det tror jeg også. Ramme det en her over 100. Egentlig over mig. Fuck så bare. En nok herovre. Han er over med mig ham her. Herovre. Der er ingen match. Han har shotgun. Og der er en anden, der skyder også. Laser ham dernede der. Der er ikke mere liv. Men jeg skal godt høre det. Han død. Han er en god shotgun. Han er rundt på ham. Han er alarmt 21 hvid. Ah, jeg skal lige skifte sæde fra. Og høre om dig. Shotgun er deroppe, den kan vi godt tage. Ja, lad os gøre det. Der er flad. Eller er det... Yeesh. Og som gør, du skal gøre det 2 gange, og så stage 3 skal du sikkert gøre det 3 gange. Jeg tror, man skal det 4 gange. Det er ikke også godt, jeg går ud i storm med Faminis. Det er ud. Skal du have sådan en her med? Sådan en dit yndlingsgun her? Nej. Men jeg kunne godt tænke mig, det er for at vinde med den. Vil du være sådan? En skaldet. En hård. Hvorfor dømmer så hurtigt? Men når jeg prøver at bruge den, så skader det bare ingenting. Jeg forstår det ikke, det er. Boom. This is the one. You got this. Ah, du ved. Den er ikke så super præcis, synes jeg. Nej. Der er mere lys i den der. Skræt det med julemusik. Piu. Kan han ikke lige skyde bjælleklangsminut i en? Du har ikke træbt AC-tag. Nej. En eller anden dag, så skal den sgu nok ramme en gang. Ja, der var den. Og se, der skulle man bare bruge. Det er som om, den også virker bedre, ikke? Jo. Hvor er du din trap? Skide godt. Okay. Nå, nej, han gik ind i ham den anden trap. Nå, og så ramte den. Nå. Okay, så. Yes, episk sword kill! Ej, det er det vigtigste antiklimatisk, kan man finde. Yeah, well, kønne. Det må blive en anden dag, vi får nogle episke kills med det svære, der finder ud af, hvordan det virker på sig selv. Han er død, så nummer 4, han fik de 2 sidste kills. Det var altså en gudetrap, og den var på væggen, nu engang i sådan loftet. Nej. Det er ikke. Oh my god. Det har jeg det helt fint med, det der. Ja, altså du var svær i hånden, da du vandt, så. Det er det. Og jeg svingede. Ja, det gjorde du. Og jeg tænkte, nu bliver jeg trappet heldigvis, men det blev han. Ja, skide hammerne godt.